Vi skal se lidt på den tredje settings-knap op, og det er det her kalendermusik-ikon. Og det den egentlig gør, det er, at den giver mulighed for at uploade en mp3-fil til vores kalender. Altså det kan være noget julemusik, det kan være hvilket som helst andet musik egentlig. Så vi går ind og klikker på knappen her, og den åbner så et dialogvindue op til dit filsystem på din computer, hvor du så egentlig kan begynde at bladre hen til en given fil. Jeg vælger egentlig en mp3-fil, som jeg har fundet ude på nettet, da jeg fandt et godt website, der havde nogle gratis jule mp3-filer. Man må selvfølgelig ikke bruge dem i kommercielle projekter, men jeg viser dem bare til eksemplet her, hvordan man uploader mp3-filer. Så den vælger jeg og siger select, og så kan vi så se, at det her timeglas, det går i gang med at køre, og det er fordi, at den her mp3-fil, den er ved at blive uploadet til systemet nu, og mens den gør det, jamen, så kører det her timeglas, så man kan følge med i, hvornår den er færdig. Så vi venter lige lidt, og vi kan se, at der forsvandt den, og det betyder så, at vores mp3-fil, den er blevet uploadet til systemet. Og hvis jeg prøver at klikke preview, så ved jeg ikke, om I kan høre det her på optagelsen, men julemusikken er gået i gang. Og det er egentlig den måde, man uploader mp3-filer til systemet. Hvis man på et andet tidspunkt har fundet ud af, at jeg skal have en anden lyd op, jamen så gør man det bare på samme måde, og den vil så overskrive din gamle, så du har altid én mp3-fil liggende på dit system. Så man kan ikke vælge mellem flere, men man har en, som tilhører din kalender.